dirigerer enhed heroverfra. Når man har nogle problemer, og der er fuld station her, så hedder det flankere, afhold. Jeg tænker også, at der er minimum her. Det er også derfor, jeg vil have en post her. Og så har vi en spejderenhed herovre. Det vil sige, her kan vi ligesom få at vide, om der gemmer sig nogle fjender i det her område. Godt. Men så, når du siger en spejder enhed? Nej, jeg vil bare have en til at organisere og ligesom at give besked om, hvis der er noget, der er set noget. Så vil jeg også gå og påstå, at vi skal være 2 om i hver gruppe. Jamen det er også det. Du skal have en mand, du skal have en mand. Og resten skal være hernede. Eller i det område her. Det finder vi lige ud af, når vi kommer derover. Ja. Godt. Så spejdingsopgave først. Derefter samles vi med de andre enheder herovre. Det er pionerer og nogle andre. Og det foregår primært 2 vej igennem. Enig? Ja, så løber vi ikke ud igen. Jo, men det er jo godt, at vi har hvis det var fjenden, der rykket frem, så vi kunne løbe på tværs her. Ja, det tror jeg. Det satser vi ikke på, at de gør, fordi vi er sikre på, næsten sikre på, at der er det største batteri, der skal stå der. Men hvis der står her, og de har rykket frem, ja, så er det bare... Har vi så tilladelse så til at vende den her vej og angribe? Nej, for vi skal lige sammen med fanen. Jamen, så det giver signal, så kan vi... Jamen, så laver vi bare en mønstring nu midt det hele. Ja. Men den tager vi lige derude løbende, fordi at, vi har både general og noget, som er ret